Så lad os komme i gang. Yes, velkommen. Lige går op, nu kan vi se mit klapbord her. Klokken er kvart i 11. Det er nemlig 10.11, kvart i 11. Yes. Mit vækkeur er et nu foran. Jeg har lige spist aftensmad eller aftensmad. Og jeg er stadig ved at uploade de der resten 15 dele af de der SUP paddleboards. Jeg vil godt optage lidt mere fra de der engelske homepages fra producenterne. Jeg har fundet to flere homepages, Aquamarine og Astron, så jeg har fem nu, men der er mange andre. Det må jeg finde med tiden. Men nu har jeg lavet en masse videodage om de der SUP paddleboards, som det var mest fra de danske. To danske brander, der hedder Kite Danmark, eller Kite Danmark, og så Surfline.dk hedder det så et andet sted også. Spokeline eller den der. Og det var kun lidt i del 1, kiggede jeg kun lidt. Jeg har websiderne klar, jeg har puttet mine briller, jeg har skiftet t-shirts. Så lad os bare for sjov skyld optage det her. Yes. Jeg har glemt at sætte det, jeg glemte, har lige optaget de der to min aftensmad, jeg har lige optaget det. Jeg har glemt at starte med upload dage, men det må vi lige vente. Ikke noget at komme ind. Lad os komme videre med det her. Først jeg vil prøve at justere kameraet her. Det står faktisk lige. Yes, fantastisk. Yes, jeg vil bare lade skærmen stå med her, fordi videoen splitter hver 20 minutter, så det er jo nemt nok. Når jeg er optaget 58 minutter, så tre dele. Jeg har sat 125% zoom på websider, men det er stadig lille skrift. Men der noget kan man se, jeg har lige spist, jeg har en mega varme. Der er stadig 27 grader i min lejlighed, så jeg vil bare ligge i min seng her. Jeg vil så lige slukke lampen på mit skrivebord, for jeg kan tiltrække lidt de der insekter der. Yes. Jeg kan også lige begynde at... Nej, de uploader stadig de der del 11-15 uploader. Lad dem bare køre der, så kan jeg lige tage en pause om en halv times tid. Kan jeg jo lige tage en pause, så det er nu meget, jeg sætter de der min aftensmad videoer i gang med upload. De kommer ikke hurtigere op til alle de andre videoer, det tager så bare længere tid. Uha. Nej, det her det er den der fælles side med iRocker og Blackfin, den har jeg filmet. Så den vil jeg lige tage til sidst. Det er jo det, at man får jo nogle flere informationer. Der er to mærker her, der er iRocker og Blackfin. Yes, har vi kigget på dem, og det er sådan nogle meget højt kvalitets med 3-lags kompositmaterialer og carbon rails. Det er sådan nogle rigtige tourboards, men de er i restorder, de kan ikke triple 3-lags alt muligt. Det er så high-end boards. Det kan vi kigge på. Så har vi Bluefin, har jeg også kigget på det. De havde de der carbon cruise. De der board der, men jeg vil også gerne lave noget video på engelsk, men der skal ikke, det vil kræve, at jeg skal lige bruge en masse tid til at læse alle ting og navigere rundt, men det er de der Carbon Cruise, det der 15-fods board, jeg godt vil have.
der holder til 240 kilo. Ellers, men fordi jeg er så tyk, jeg skal mindst have sådan 12 fods, 12, mellem 12 og 15 eller 14 eller sådan noget. Ellers så må jeg jo tabe mig 10 kilo. Men det er et meget avanceret board, der er alle mulige 20D-ringer, GoPro mount og net og alt muligt ting. Har vi et yoga board. De er også brede og kan holde til masse. Så har vi sådan et mega board. Det kunne være sjovt at have sådan et kæmpe board, mammut board. Så hvis man scroller det hele ned, men den har jeg kigget, så har jeg fået to nye. Det var så Astron. Og så er det Aquamarine, yes. Det er forsiden. News. Unboxing, der er sådan noget video. Yes, jeg har ikke, men jeg bare kigge på websiderne her. Yes, det er ISOP Collection. Allround, yes, kigger vi på video. Yes, så har de produkter, media, news, video, community, about, contact, kommer dealer. Yes, Aquamarina is one of the most popular ISOP kayak and speedboat brands delivered for over 1 million boats worldwide in the past few years. We are proud to offer an affordable, high-quality line of water sports products designed to meet the widest range of use in today's most popular water sports discipline. What we stand for? Aquamarina aims to create a range of inflatable boards, kayaks and boards that combine modern technology, high performance materials and dedicated workmanship, allowing all levels of riders to reach and even surpass their maximum potentials. Aquamarina is creating products that allow its users to break all of the existing boundaries. Playrix since 1900, det er så et gammelt selskab. Yes. Men det er så, det er, ja, det er sådan middel ende af prisen. Jeg tror ikke, de har ikke de der super avancerede med. Nej, det er så forkert at klikke. Vi skulle klikke på. Sop. Yes, det er så allrounds. Nej, lad os lige gå tilbage så. Vi skal lige scroll ned på websiden. Det er de der allrounds. Yes, man kan ikke nå til det samme, fordi det, jeg kan ikke nå at se. Fordi billederne de bare springer rundt. Nej, det der er allround boards. Og så er det Touring, Racer, River, Surf. Multiperson, så har de der Fitness, Youth, det er små børneboard på 8 og 9 fod. Yes, det er. Men det er så deres nyeste modeller, det hedder så Breeze. The world most popular inflatable all-around boards have been upgraded again with the easy adjustable bungee cord dropper. Det ved jeg ikke, jeg ved ikke hvad det er, de der ting. Comfortable neoprene handle and quality rubber patches, air velvets. The new model stay with the optimized thickness that provides outstanding
rigidity without additional air pressures, whilst extra volume caters for to those looking for ease, even easier ride. The new breeze vapor fusion are the ideal all-rounders to get into stand-up paddling and offer great balance, with good ride and maneuverability. Yes, det er det her breezers. Så vi har specification. Det er så lille board. 200 liter. Det er kun 76 cm bred, 12 cm tyk. Det plejer at være 15. Men ja, men normalvægt, det er så lille board. Det er kun max 95 kg. Men det er også fint nok, hvis man er normalvægt. Jeg vejer 80 kg. Ja, det var fint nok. Så har det var også kun 7,3 kg. Det vejer så ikke 14 kg. Men det er så kun 9, det er 9 fod. Det er ikke standardstørrelsen af de der 10,6. Det er mindre end yes, lightweight drop stitch. Full deck base quality. Removable sliders, integrated cargo D-rings. Comfortable neoprene handles. Yes. Yes. Der står ikke, hvor mange lag det er. Men det er nede i medium, og den lave ender pris, det her. Det er, det ved jeg. Der står ikke meget, der står ikke mange lag, det laver. Det er, men det er sådan et læs. Det er en et læs, det tror jeg. Den hedder så Vapor. Der er så tre modeller, de der allrounds. Yes, det kan man lige hurtigt se. Det er så 9,10. Det er så 220 liter. 10% større. 12 cm. Det er stadig 12 cm. 76 meter. Det er 100 kg, men det er jo fint nok. Hvis man vejer 100 kg eller 80 kg. Er man normalvægt, det er omkring 70-80 kg, og det er jo fint. Mange kvinder vejer jo under 70 kg, så det er jo fint. Der er lidt bæreremme, man kan spænde ting på. Yes, det er så ikke stort, men det er også kun 9,10. Det er det samme. Lightweight drop sticks, full deck base quality printing. Der står så ikke så meget om hvordan. Men det er deres low-end board. Det er sådan sports 3 padde. Se om der overhovedet er nogle det er samme paddle, sports 3 paddle. Og det var så 9,0, den anden var 9,10. Nej, de skriver ikke så meget om hvor mange lag og alt muligt. Så den her er så nok 10,6 Fusion, det er deres største økonomi. Ja, 10,4. Yes, der er noget dækket. Det fik vi ikke set billederne her. Det er ventilen og sådan en D-ring her. Og der er kun én finde og nogle håndtag. Ej, det er nok lavet bare i enkeltlæs. Ja, det er 130 kg. Men er man normalvægt, jeg vejer 75-80 kg. Så kan man altså også have en barn med eller en let kvinde, kan man godt. Det er så mere normalt svært til 10,4, men ellers plejer det at være 10,6, 3,15 meter, 76. Ikke specielt brede, de plejer at være par 80, 290 liter. Det er stadig let bort, 8,4 kilo. Yes, det er det samme. Yes, det er deres allrounds. Yes, så har de deres advanced allrounds. Yes, lad os prøve at kigge på dem. Dem har de så 4 af.
Beast, Magma, Triton, Atlas. Men det er jo deres sidste nye model. Der er jo ting, du kan bagagen her. Og der er nogle D-ring og Beast are most popular all-around advanced boards are bestsellers offering fantastic versatilities and boasting unrivaled quality, innovating and design for use across a wide range of conditions by all kinds of riders. The shorter models are better suited to catch some waves, while the longer, wider models are aimed for a bigger paddler or family who will be paddling together on one board. The lightweight drop stitch technology makes the new Aquamarina all-round line the most valuable inflator shops. Yes, de skriver altså ikke så meget om materialerne og sådan nogle ting. Det bunden her, der har kun én finde. Yes, det er stadig nede, der er noget man kan spænde på, der har den. Der er ikke sådan GoPro mount og 20D-ringe og en ny ting. Jeg tror man kan sætte en elektrisk motor, de har sådan Aquamarina, de har sådan en elektrisk motor til 4800. Der kan man sætte sæde på. Der er sådan en D-ring der. Men at det er jo ikke, vi er ikke oppe i touring board, det er så 10,6, det er så det der standardstørrelse. 10,6, det er 3,20 meter, 81 cm bred, 15 tyk, det er 9,3 kg og 140 kg. Og det er bare det samme, de skriver lightweight drop stitch technologies, det ved jeg ikke hvad, full deck and base quality printing and full rail design. Yes, integrated cargo, D-rings. Tail kick pad for critical bottom turns and cutbacks. Diamond grooming footprint for ultimate grip and comfort. Aquamarina double action pump. Det er sådan set det samme padde der. 10,6, og så har vi det magma. Det er så 10,10, det er så lidt større, 3,30 meter, samme bredde, 81, 315 liter, 145, ja, altså det kunne jeg i princippet godt bruge med, altså 125 kilo, så det kunne jeg godt bruge, jeg tror så, at det er bare bedre det at få et større, 9,6 kilo. De ser nogenlunde det samme ud, det er bare størrelsen, der er anderledes. Yes. Det er så 10,10. 3,30 meter. Så det er Triton. Ja, det er så 11,2. Nej, så er vi deroppe, hvor 150 kilo, så begynder jeg at kunne bruge det. Altså 125 kilo, så har jeg 10 kilo bagage med en rygsæk, og bagage og redningsvest, og tøj og alle mulige kameraer og ting, det kan jo nemt 10 kilo. Så er det 135 kilo. Og skal også mad, 140 kilo. Jamen, det er stadig sådan lidt, men jeg kan bruge det her, det kan jeg godt. 11,2. Det er sådan set det samme, der står. Det er den der Triton, og så har de Atlas. Det
så nok det største. Den er 12. Yes, det kan jeg bruge det her. 3 meter 66, 64 cm bred, 5, 304.